Entendeu? É besteira. Hvorfor sige noget, når alt er blevet sagt? Foragt giver magt til en økonomisk pagt, der tvinger børn i arbejde og kvinder til at transportere sig selv mod lysere lande, hvor det så må sande, at det eneste, de kan bene som fange kvinde, er en sprukket skide. Og hvor skal vi lede de tusinde sjæle, der banker på Danmarks dør og spørger om at få lov at sove i vores borge? Hvem vil lægge huset hjem til dem, der intet har og bare kommer og tager alle vores dyre indkøbte luksusvarer? Næh, er det ikke rart nede i Bagdad? Her har du billetten og vær så glad for, hvad den måltid, du fik, betalt af den danske stat. Lad politikerne om at træde i den legale spinat. Og spørgsmålet til en million er, hvilken FN-konvention vi skal skide på i dag. Eller skal vi bare tage helt store slag og afskaffe de irriterende menneskerettigheder, der bliver ved at obstruere vores gode intentioner for danske mænd og koner? Vi er i krisetider, og alle tider, specielt de fattige, for at gøre det lige endnu rigere. Det er stemmerne, der fortæller i demokratiet. Det er min stemme. Hvorfor sige noget, når der ikke er mere at sige? Det handler om at blive lige og fri, og penge på kisteindbunden, det er sund fornuft, og vi trænger til luft. De røde er blå, og de blå er røde, og ingen er fornuften nok til at turde bløde for holdninger og meninger. Så ender vi i en fortælles forstening, en statue af velfærden, der er blevet drømt om og siden forsømt og blevet plejet og skrømt. Spørg privathospitalerne eller Dorten, som for sportens skyld jagter de sygelængende ud på de evige arbejdsmarkeder og sparker dem ned i sølvet i en forkyldet forsøg på at være en statsmand. Men der er andre, der kan. For lever vi ikke godt i Lykkeland? Med lykkeparker og visitationszoner, normalisering af assimilationer, er der så noget at sige til, at danskerne er ja, de lykkeste af alle nationer? Bortset fra at udlændinge, de tager vores saft og kager, så er vi ikke dem, der klager. Vi stemmer hvert fjerde år og passer os selv, mens valigheden skal være mening i hjælp. Det er der, vi stemmer. Hvorfor sige noget? Hvad er det lige rundt? Så kan man jo spørge sig selv, uskyldigt, hvordan de formår med så trange kår at lave en revolution, der består i Egypten og Yemen og Libyen, kæmper piger, drenge, kvinder og mænd. De græder og jubler og dør i flæng, og hvorfor gør de det, hvis ingenting bare ændrer? De forhindrer optimisten i at kende dig ved at blive ved med at slå hovedet mod døren ind til den splinter. Som en mand i Benghazi sagde, historien begynder i dag. Det er min stemme. Hvorfor sige nu, hvad er det blevet sagt? Andre har stærkere stemmer, tyndere og videre stemmer, smukkere og videre stemmer, men klang, der er magtfulde film. Der er mange andre stemmer, men den her.